Hej, jeg hedder Julie, og jeg er permanent make-up-artist ved Skøn by Dreyer. I dag er vi ude og skal besøge Carsten, som har Vestens Mikrobryggeri. Han laver lækker kombucha, og det har vi faktisk også i køleskabet dernede i klinikken. Så vil I ikke følge med mig? Tak fordi I må komme i dag. Velbekomme. Jamen, jeg tænker på, vil du ikke starte med at fortælle, hvad kombucha er? Jo, kombucha er en eddikesyrekultur, som lever af grønt te og rørsukker. Eddikesyrekulturen er det er et rent produkt, det er et råprodukt, det er i princippet, man laver en stor kop grønt te. Vi bruger grønt te her, man kan også bruge sort te og hvid te. Men den grønne te er rigtig god, den er høj på antioxidanter, og den har en mild smag. Og man starter med at lave det her te, som man hælder noget rørsukker i, så den har noget at leve af. Den lever af nitrogenen fra teen og sukkeret der. Og kulturen er jo en levende gærkultur, som danner en biofilm, og så begynder den at lave alkohol. Den laver en biofilm på toppen, som folk tror er en svamp. Men det er ikke en svamp, det er en biofilm. Og den lukker af for alkoholen, og derfor så lukker af for ilten og for den alkohol, men så begynder den, fordi den får ilt stadigvæk, så omdanner den alkoholen til eddikesyre. Ja, fordi der er jo mange, der tror, at det er en svamp. Det troede jeg også. Ja. Altså det eneste svamp, der har med at gøre, det er jo, at gærcellerne er jo en form for svamp. Men okay. Selve den her biofilm, det er i bund og grund et affaldsprodukt fra kulturen, som den danner. Kulturen ligger i væsken lige under det, vi kalder skovben, som er den her pedikal, der ligger på toppen. Hvordan blev det til? Hvordan blev du til i alt det her? Ja, altså jeg er jo ikke på den måde oprindelig brygger. Jeg er tømrer. Ja. Oprindeligt. Men og arbejder også ved siden af. Så jeg er ikke, det her det er ikke på fuld tid lige nu i hvert fald. Og heller ikke, altså det er egentlig meningen, at det skal kunne fungere sådan her med, at min hustru hjælper mig i bryggeriet. Og så brygger vi det i weekenden og sådan om aftenen, når det skal til. Men det, der egentlig tager mest tid, det er at få det tappet. Ja. Få det tappet på flaske. Men vi startede jo med, eller min hustru havde det med hjem fra sin arbejdsgiver, som havde sagt, at det var godt for maven. Og det synes jeg var interessant, det her med, at du har sådan en levende kultur. Fordi jeg bryggede cider på det tidspunkt, eller lavede cider af vores egne æbler herude og gør det stadigvæk. Og der bruger man også vildgær, eller der brugte jeg i hvert fald vildgæren fra æblerne af. Så det her med, at det var en vildgær. Så jeg begyndte at studere det, og da jeg så fandt ud af, hvor godt det i bund og grund var, også for helbredet, og da jeg begyndte at undersøge, hvad det egentlig var for noget, så tog jeg en uddannelse, en kanadisk uddannelse, en masterclass i at brygge det her kombucha på sådan en kommerciel plan, så vi kunne levere til de fineste restauranter. Det var sådan ligesom et mål, jeg ville gerne levere til de her restauranter, som sætter rigtig meget pris på god smag. For at lave et produkt, der smager godt, som er sundt, det var også lidt, der var sådan udfordringen i det. Men hvorfor er det, at jeg skal drikke det her, frem for en Pepsi Max? Ja, i bund og grund, så den lette, det er jo, at det både er lav på sukker og højt på antioxidanter. Jeg ved godt, at en Pepsi Max er også lav på sukker, der er jo ikke noget sukker i, men det er fuldt med aspartam, og det her, det er jo på den måde sødet naturligt med det bedste, altså det her rørsukker, økologisk rørsukker. Og så kan vi styre sukkeret alt efter, hvor sød vi vil have den, men det her sweet spot mellem det syrlige, den er jo eddike, sur, i den rå forstand, men at balancere den her sødme ud, også med de her ingredienser, som vi putter i, som er rå, altså hindbær, ingefær, citroner, vi juicer det selv, så vi ved lige nøjagtigt, hvad der kommer i. Så der er ikke nogen E-numre i det her, det er det, vi kalder clean label i hvert fald. Ja. Det er også vigtigt for os, at det var et produkt, som var rent, og så med nogle produkter, som også vi kan få sådan rimelig tæt på. Men du skal drikke det, fordi at selvfølgelig det smager godt først og fremmest. Ja. Og så fordi, at det er et naturligt produkt. Det er godt for kroppen i hvert fald i forhold til det her naturlige ingredienser. Der er ikke noget kunstigt enzym eller et eller andet. Der er ikke nogen ting i heller. Konserveringsmidlerne er jo rene. Det er jo eddikesyren, der holder den sund, eller der holder den sådan ren. Så det er et meget sikkert produkt også. Altså, den bliver ikke dårlig. I princippet bliver eddike jo aldrig dårlig. Falder og falder i pH-værdien, så den bliver mere og mere syrlig og sur. Men den er jo bedst, når den er balanceret i forhold til det sure og det søde. Ja, så man skal i princippet drikke den med det samme. Ja, altså, den kan holde sig et år uden problemer, hvis den holdes på køl. Fordi at den er rimelig stabil egentlig, men den er jo gærceller. Levende gærceller er vores største udfordring, synes jeg. Fordi at folk, det er svært at
sådan, at folk tager det seriøst omkring det her med at få det kølet ordentligt. Ja. For det, og det er også, jeg vil selv indrømme, det er svært, hvis den skal ikke have meget sollys ind igennem sådan et display, før den begynder at gære. Altså ret meget over de der 5 til 6, 7, 8 grader, så begynder den stille og roligt at arbejde. Og en dag ude i et stuetemperatur svarer til 30 dage inde i køleskabet. Okay, så de holder fast lige så snart, altså de gasceller der, lige snart de får lidt varme, så går de i byen. Altså så skal der spises noget sukker. Fedt. Ja. Okay, jamen, det kan jeg godt huske, det sagde vi faktisk til nogle af vores kunder. Drik den med det samme, du tager den fra køleskabet faktisk. Jeg synes også, det er der, den er bedst. Ja, helt sikkert. Og kombucha er jo altid kold, i hvert fald hvis det er rigtig kombucha, så er den altid kold, fordi den skal stå på køl. Ja. Hvis du får en lunken kombucha, så er det i hvert fald sådan på vej til den alkohol. Men den kan ikke danne ret meget alkohol i princippet. Jeg tror, at vi er nået på 3% eller sådan noget ved det, vi har lavet. Så vi skal ikke være bange? Vi skal ikke være nervøs for, det slår jeg helt ud. Men selvfølgelig, hvis man er for medicin, eller man er gravid og sådan noget, skal man selvfølgelig være varsom. Det er også derfor, der står på den, at den skal opbevares på 5 grader. Ja, okay. Så vil den, der er jo både sukker og gær til stede, så er der et potentiale for, at den kan danne alkohol. Så, men den har alkoholrester. Vi er nede på 0,03 eller sådan noget i alkoholprocent, når vi leverer den i hvert fald. Og kan vi godt køre hjem i dag. Det kan I da ske. Det drikker forholdsvis meget, hvis I skal op over alkoholgrænsen. Ja. Nå, det er godt. Ja. Vil du ikke vise os måden, du laver kombucha på? Jo. Sådan i hvert fald i grundprincippet, der er mange detaljer undervejs i processen, som er meget, meget nørdet. Men sådan i bund og grund, så er det jo at varme noget vand og lave en stor pot grøn te. Og vi har nogle ret store teposer. Ja, her. Det kan jeg se. En meget stor kop te. Meget stor kop te. Og forholdsvis meget te. Det er derfor, man får forholdsvis meget te, når du drikker en kombucha. Fordi det infuseres også i en halv time. Okay. 2 gange en halv time faktisk. Vi kører det over i to forskellige beholdere, så vi får så meget som muligt udtræk af teen. For det er nitrogen i teen, vi skal have ud. Vi skal have de her tanniner ud, og de her gode smagsstoffer, som er også i teen. Og når det så er blevet infuseret, og vi har fået det kølet ned, vi har hældt noget koldt vand i, så det kommer under 30 grader, så kan vi tilføre den levende kultur, så det ikke bliver slået ihjel. Og det foregår næsten ligesom surdej. Man har den her levende kultur, den har vi herovre. Jeg kan vise et eksempel på, hvordan det ser ud. Kulturen her er meget, meget stærk. Den har jo gæret i minimum 40 dage, den her grundkultur. Og det svarer sådan lidt til, at du har en surdej til dit brød, så du tager en smule af det her og putter over i det færdige produkt. Og så begynder vi at mixe det med ingefær, eller med hembær, eller med humle, og de her ting, vi synes, det skal smage af. Og få det kølet og karboneret, sådan at der kommer noget bobler i. Og kunsten er jo at holde den under alkoholgrænsen, at det ikke begynder at gære, hvis det først begynder at gære for længe i hvert fald. At den står ude og bliver lidt aromatisk i noget tid. Det er jo sådan, det hele kunstværket ligger i, at få den til at smage rigtigt og balancere det her sure og søde. Men når det er blevet mixet, og det er blevet kølet ned og karboneret, så er det ved at være klar til at blive flasket. Og flaskedelen, det foregår vi har PET-flasker, som er umiddelbart lige det mest bæredygtige, mener vi. Og de skal stemples. Og der har vi sådan en sjov lille fætter her. For det foregår rent faktisk sådan her, at de bliver stemplet manuelt, alle sammen. Så de får den dato, hvor vi har tappet. Helt lavpraktisk. Og så kommer de herover og bliver spulet. Så de lige bliver spulet, for hvis der kan være et eller andet støv, men ellers de er rene, men de har godt af at blive kølet ned også lidt, så det ikke skummer for meget. Så kommer det herover til vores modtryksfylder. Modtryksfylderen sørger for, at det ikke skummer for meget. Den trykker CO2 ned i flasken, sådan at så det ikke bare vælter ned, så det stille og roligt får lov at trække ned. Så lukker vi lidt CO2 ud, samtidig med at det bliver lukket i, så skummer det ikke for meget. Og det tager jo lidt tid. Der skal man have tålmodighed. I hvert fald, hvis det vælter ikke bare ned. Ja, lige præcis. Og så stopper vi den, når den er godt op. Det er vigtigt, at der ikke er alt for meget luft, fordi så vil den have større chance for at danne den her SCOBY. Hvis den får for meget. Så putter vi de her caps på, som er desinficeret.
Og så kommer de over til vores smarte lille kapper herovre. Og så kommer det herover, så bliver de leak-testet her. Nu kan vi lige vise, de ligger lige som regel i 5 minutter dernede og bliver leak-testet. Og det er for, at de drypper af, eller hvis de drypper? Hvis de drypper, så vil de gøre det her, så de ikke drypper i din taske. Hvis du putter den i din taske der, så sikrer vi os lige, at de... Så sætter vi den her lille fine banderole på her. Vi tørrer dem lige, for en sikkerheds skyld her, som de ikke er alt for. Så kommer de der på. Sådan der. Men altså. Så er der kombucha. Tak. Og den er klar til at drikke. Og den er klar. Fuldstændig. Helt frisk fra ja, skål. herinde. Skål. Det er bare lækkert. Ja. Jamen, Carsten, tusind tak, fordi vi måtte komme ud og se, hvor du bor, og dit bryggeri. Ja, det var og det fine sted herinde ved siden af. Ja, lige præcis. Ej, ja. Det var en kæmpe fornøjelse. Og vi håber, at de folk, vi har nede i klinikken, de har lyst til at prøve kombucha nu. Nu har jeg fået lidt mere indsigt i, hvad det er og hvad det kan, og hvor godt det er for din mave. Ja, så tusind tak for besøget. Selv tak.